Peter? Ja. Goddag. Goddag. Velkommen med. Tak skal du have. Kom indenfor. Tak. Værsgo at sidde ned. Tak. Goddag, Peter. Goddag. Ja. Ja, jeg er jo kommet, fordi jeg skulle få lidt ondt i mausen her. Det er noget, der sådan sætter sig lige sådan her inde bagved. Ja. Og det kommer ligesom sådan nogle voldsomme ja en gang imellem. Så... Og det startede med, altså jeg var jo min kusine, hun havde 150 års fødselsdag, og der var vi så hjemme og havde siddet på en rigtig god middag, og det var smadret hyggeligt og sådan noget. Og så, da vi havde siddet et stykke tid, så pludselig, så kom det fandme sådan der. Så, ja, altså, min kusine på min fars side, hun sad lige overfor, hun kunne godt se, at der var et eller andet galt. Så spurgte hun sådan lidt til mig og kom sådan lidt over og sidde og sådan noget. Jeg sagde, det var sgu ikke noget. Og så fortalte hun havde selv prøvet sådan noget. Det var, men de er sådan en lille smule hypokondre i hendes familie. Hun har selv prøvet det, din kusine? Ja, det sagde hun, men jeg ved sgu ikke, hvor meget der var om det. Nej. Men i hvert fald kunne jeg godt mærke, at det blev sgu værre, så jeg måtte simpelthen hen og ligge lidt ned. Og så kom min datter Mette, hun kom over, og så foreslog hun, at jeg skulle tage et glas mælk. Det var fandens hyggeligt. Så drak jeg et glas mælk, men det hjalp altså ikke overhovedet. Nej. Men du prøve at fortælle mig lidt om det sådan om? Jamen, det kommer som sådan en, altså virkelig sådan et voldsomt ja, og det bliver så voldsomt, at jeg faktisk også går hen og får noget kvalme. Men så, jeg var jo så hen og ligge lidt, og det gav jo stor dramatik i selskabet, men så efter en halv times tid eller sådan noget, så forsvandt det lige så hurtigt, som det var kommet. Men så har jeg lige sådan haft det et par gange siden, og så Merete, min kone, hun synes, at jeg skulle gå til lægen. Så sagde hun, at jeg også skulle huske at få taget blodtryk for det. Ja, fordi hun sagde, at det kunne være, at det var for højt og så videre. Ja, det er da en god idé. Det må vi lige have gjort. Ja. Men Mette, hende har du også haft, af min datter. Ja. Kunne du huske, hun havde lidt... Ja, men altså, de havde lidt svært ved at blive gravide og sådan noget, ikke? Ja. Det er fandme lykkedes. Nej. Jo, så nu kommer hun med spørgsmål. Ja. Okay. Så der er jo en, der glæder sig til at blive morfar igen. Ja, og lille Isaias, de har jo ham på 3. Han er jo så stolt. Ja. Han skal jo være storebror, ikke? Så han går hele tiden rundt og siger, at mor har en lille baby inde i maven. Mor har en lille baby inde i maven. Ja, det er sgu dejligt, ja. Ej, det var dejligt. Det var hele sine. Ja, men det kan jeg tro, det skal jeg i hvert fald gøre. Ja. Det går faktisk rigtig godt med dem. Og, hendes mand har fået en stor stilling ude i Novo Nordisk, og det... Ja, det kører. Ja, for fanden da. Det går rigtig, rigtig godt, det må jeg sige. De skal til at bygge nyt hus også. Så ja. Okay. Ja. Men du fik ondt i maven? Det var det? Ja, det var fandme irriterende, altså. Ja. Så jeg ved ikke, altså tror det kan være sådan noget farligt, eller? Nej, det plejer det jo ikke at være, men... Men altså... Kan du fortælle mig lidt mere om det? Jo, altså, som sagt, det kommer og går hele tiden, ikke? Og så... Altså, nogle gange får jeg så meget kvalme, at jeg bliver nødt til at komme ind og ligge lidt, ikke? Det er til gengæld også meget godt for knæene, for det hold kæft, min knæ, altså specielt med venstre. De der 30 år som murer, det kan fandme godt mærkes, altså. Ja, er det 30 år, du har været murer? Ja, det er faktisk godt at vælge. Jeg havde lige en jubilæum herude i. Fejret ude på pladsen her for et stykke tid siden. Ja. Jeg tænkte, at det er sådan noget nyt knæ og sådan noget. Er det noget, der kan betale sig, tror du? Det kan vi jo se. Lad os se på det. Ja. En af mine svogerne, det var så godt nok ny hofte, som han fik. Det har han fandme gået og døjet med længe. Altså, det er sgu aldrig blevet rigtig, rigtig godt. Nej. Så jeg kan ikke rigtig finde ud af, om det er noget, man skal det kan man også kasse. Det kan være både for og imod, det er rigtigt. Der er nogen, der døjer meget, og nogen er rigtig glade at springe rundt dagen efter. Ja. Det var jo din mave, vi skulle snakke med. Ja. Jeg tænker sådan lidt, har der været noget med din afføring, der har været anderledes?
Det er jeg sgu ikke så nærmere kigget på, må jeg indrømme. Det er ikke sådan noget, jeg sådan har bemærket. Altså, faktisk er det mest knæene det øjeblik, der sådan optager min bevidsthed. Alt det andet, det kommer og går og sådan noget, så tænker jeg ikke så nærmere over det. Men de der knæ, det bliver jeg fandme hele tiden mindet om. Ja, det er rigtig træls, når man døjer. Ja, for fanden da. Det er det. Men ja, nu må vi se om det. Men altså, jeg tænker da, at vi skal have dig undersøgt det lidt for maven. Tænker du ikke det? Nå, for maven? Jo. Hvis man kan gøre et eller andet, ville det være rart at komme af med. Ja. Jeg ved sgu ikke, hvad det skyldes. Men... Nej. For jeg plejer jo ikke så normalt at gå og pive. Men, Nej. Men ja, det var faktisk lidt... Jeg skulle da haft nyresten. Kan du huske det når det var i 18. Det var lige inden vi skulle til Irland. Ja. Har du haft nyresten? Ja. Hold kæft, det gjorde. Der var jeg sgu nede og bide græsset, det må jeg sige. Ja, det var ham din kollega der, hvad var det? Hans Peter, ham den høje, lidt duknakket der. Han var fandme speciel. Ja. Hans Peter, nå ja. Ja. Okay. Ja, vi kom måske ikke sådan alt for godt ud af det med hinanden, men er han gået på pension, eller? Jeg synes ikke, jeg har set ham længe. Ja, det tror jeg nok. Det var sådan lidt, han kom herfra sådan lidt uheldigt. Nå. Det var sådan lidt mærkeligt. Sådan, Nå, han var sgu også for viderekommende mellem os. Ja. Nå, ja, jeg kunne sgu også godt snart klare en lille pension, må jeg sige. Altså, der kan man fandme godt... Altså, man bliver mindet om det dagligt med de knæ der, ikke? At, Nå, jeg kan godt se, at du havde nyresten. Ja. Ej, det var nu godt nok i 15, men det er svært at huske. Ja, det er svært at huske det med årstallene. Det var rigtigt. Det var, vi stod til Sri Lanka det år. Det var, jeg kan bare huske, vi skulle... Jeg tænkte, kan man nå? Ja, det er sgu dejligt, for fanden da. Ja. Ej, det var en tur, den glemmer vi aldrig. Ja. Har du været der? Ja. Mange år siden. Ja. Men, ja, det er sgu sød befolkning. Og, ja. Men de nyresten forsvandt dengang, eller hvordan? Jeg kom på hospitalet, babu og opererede det hele. Så ja, der var det helt store udtræk der. Så det har jeg ikke mærket noget til siden. Altså, men så kom det her jo, så kom man selvfølgelig at tænke på, hvad fanden er så det? Ja. Men det kan da også godt være, det er lidt af det samme. Ja, men nu har de jo fjernet, går jeg ud fra, det der skulle fjernes første gang. Så. Ja, men det er jo nogle år siden. Så. Ja, det kan godt komme tilbage. Ja, det kan det godt. Nå, ja. Så vi må lige... Ja, man bliver jo gammel røvhul. Så. Nå, det er da så meget sagt. Nå, ja, der kommer både det ene. Men det er som sagt mest knæene, der virkelig giver problemer i øjeblikket. Ja, okay. Fandens. Ja, det er trælst. Ja, nogle gange om aftenen, når vi har set fjernsyn, og vi skal i seng og sådan noget, så må hun fandme hjælpe mig op af sofaen. Det er jo sådan. Ja. Men lad os lige prøve at undersøge din mave. Ja.